Til at starte med gør du muslingerne klar og skyl dem lige et par gange før du begynder at rense dem. Og der skal vi have skægget af. Det sidder på den flade side af siderne, hvor åbningen er. Og det er det, den holder fast i havbunden med. Så det skal vi have ud. Hvis muslingen er åben, så prøv lige at banke på dem med kniven. Og hvis de så ikke lukker sådan inden for rimelig kort tid, så er de ikke friske nok til at servere. Nogle af dem der kan sidde sådan lidt sneglehus på, så det prøver du lige at skrabe af, fordi ellers så kan det være, at det falder af, mens du tilbereder dem, og så kan det godt komme til at knase lidt. Så når du har gjort det, skal vi have gjort grøntsagerne klar, og tager vi et helt løg. Det skal bare være sådan rimelig stort, eller så tager jeg to små. Og det skal bare hakkes, det behøver ikke at være så fint. Så tager vi et snackpeber, halver og får lige kernen ned. Der er ikke så mange i den her, men vi tager den lige ud alligevel. Og så skal det bare hakkes i nogle tern eller skiver. Det er op til dig selv. Og så tager vi fire fede hvidløg, som vi også lige hakker sådan. Det behøver ikke være super fint, men alligevel heller ikke for groft. Det er ikke så behageligt at få sådan et stort stykke hvidløg i munden. Så det er bare lidt frem og tilbage, indtil det har den konsistens, du synes, det skal have. Så tager jeg og river skallen af en citron med sådan et julienjern her. Og du kan også bare skrælle det af, og så hakke det med en kniv. Men sørg for ikke at få for meget af det hvide med, hvis du skræller den. Så tager vi vores chorizo-pølse og skærer i nogle mindre stykker. Så er vi ved at være klar til at komme det op i panden, og den skal være varm, så den ryger, og så kommer vi lige lidt olie på. Og så starter vi med chorizo-pølsen, og så kommer grøntsagerne ovenpå. Så skal lige stege et minuts tid. Og der må godt blive gjort lidt rundt i det her. Så det ikke kun er chorizo-pølsen, der ligger og bliver stegt. Så har det fået et stykke tid, og vi kommer risene på. Så skal det lige røres rundt igen, så at risene også lige bliver stegt lidt. Det gør du bare et halvt minuts tid. Og så er vi klar til at komme hvidvin på. Og så har vi en bouillon, som er en halv liter vand, jeg har kogt op med to bouillonterninger. Og det er hønsebouillon. Så imens det lige koger 5 minutter, så skærer vi fisk nu. Bare først på den ene led, og så på den anden led, så du får nogle små tern. Og de skal ikke have ret lang tid med op i. Så smager vi lige, eller kommer noget paprika i, og noget safran. Og så havde jeg lige lidt problemer med mit kamera, men det er også nu, du skal komme muslingerne i og tigerrejer. Så får du lige 5 minutter mere med låg på, og så kommer du fisken oven i os. Og så får du lige 5 minutter mere, så er den værd at være der. Måske gå rundt i det her, bare ryste, sådan at tingene falder lidt ned i risen. Og så er der gået i alt cirka 12 minutter. Og så kommer jeg lige en halv citronsaft på her. Og så er det bare at få det anrettet. Eller at stille grøden på bordet.
Hvis nogle af muslingerne ikke har åbnet sig, så er de for dårlige til at servere, så skal vi bare pille dem fra. Og der er skal på rejerne, fordi så giver det lidt ekstra smag til sovsen. Men det er lidt besværligt nu her, hvor du skal til at spise det.